jeg misser kvalifikationstiden med et enkelt sekund. Efter løbet var jeg skuffet. Jesper, min træner, var også sindssygt skuffet. Og jeg sagde, kan du tage min task? Jeg blev nødt til at løbe den her af. Og der var jo så 27 km fra Isgårdbanen til vores hotel. Da jeg kommer tilbage på hotellet, der går jeg på Jespers værelse. Og der tager vi en snak, hvor det var ret klart, at vi begge to vidste, at vi skulle til OL i 2018. Mit mål er helt klart at få en olympisk medalje. Mit livs bedste løb og muligvis mit livs værste dag som atlet. Mangel på is, det er nok den største udfordring. Forbandet stadighed og hele tiden have i baghovedet den stemme, der siger, hvad skal du gøre for at blive bedst nu?